Ingen ø er helt som øen i Rime. Der er mystiske ruiner at udforske, gåder, som holder den progression tilbage, mystiske gemte verdener i det mørke og en lettere muteret rev. Rime ligner et 3D-Zelda-spil fra før Breath of the Wild, men du skal altså ikke forvente dig nogen opgradering af dit udstyr eller kampsystem. I stedet for så er der fokus på at løse gåder og udforske verdener. Rime har helt sikkert en fed stil, men er der noget under overfladen? Du vågner på en strand uden erindring om, hvem du er, eller hvordan du havner der. Foran der ligger blot ruiner og et særligt stort tårn i det fjerne. Tårnet drager dig imod sig, men for at komme nærmere, må du ud og klatre og løse adskillige gåder i omgivelserne. Efter du har udforsket øen en smule, støder du på en lille hjælpsom rev. I har ikke meget interaktion efter den indledende introduktion, men den løber ofte i forvejen og viser dig, hvor du burde bevæge dig hen. Måske lyder det en smule for vejledende et spil, der trods alt har fokus på udforskning, men det kan nogle gange være svært at se, hvor spillet gerne vil have, du skal hen. For det meste ser Rime pænt ud, med et begrænset udvalg af farvetoner, men stærkere forskellige farver, der næsten får det til at ligne et maleri. Det er dog ikke altid lige teknisk imponerende, da animationer og modellerne ser en smule simple ud. Alligevel har spillet sider problemer med at vedligeholde en stabil framerate. Heldigvis er der ikke fokus på actionpræget gameplay, der kræver præcis timing, så det forbliver blot en torn i øjet. Der er hovedsageligt fokus på at udforske øen via basal platforming og løsning af gåder, og der er tilfredsstillelse ved at undersøge dine omgivelser og prøve at komme videre, men det er flere gange et problem, at du ikke får forklaret, hvilke værktøjer du har til rådighed for at løse gåderne, eller at banedesignet nogle gange er så åbent, at du ikke ved, hvor du skal fokusere din gode løsning. Det gør, at du nemt kan overse nødvendige elementer, så du i stedet løber målløst rundt i de åbne baner. Der er overraskende stor forskel på de baner, du bevæger dig igennem, der er værd at bygge op omkring bestemte gameplay-elementer. I den første løser du gåder via perspektiv, det næste skal du undgå fare for oven, og derefter arbejder du med at aktivere maskineri via krystaller. Fordi de forskellige elementer ikke altid bygger videre på hinanden, giver det en stor variation i gameplayet, men nok fordi fokus har været for bredt for udvikleren, de enkelte variationer bliver aldrig rigtig fuldt realiseret. Udover din ræveven, så møder du også senere en mekanisk væsen, som spillet lægger op til, at du skal have et forhold til. Problemet er, at Rime ikke opbygger forholdet. En løsning kunne have været at gøre maskinen eller dele af den mere menneskelignende, så den kunne udtrykke følelser, der kunne vække empati. Det viser sig desværre at være et godt eksempel på en generel mangel ved Rime. De enkelte dele virker ikke gennemarbejdet nok, og det er lidt ironisk, når spillet har været 4 år undervejs. Rime formår ikke at vække de store i mig, og det er altså ærgerligt, for det er normalt en genre, jeg holder rigtig meget af. Bane- og puzzle-designet er simpelthen for sløset, og historien er ikke i stand til at samle mig op i deres sted. Rime er et rigtig flot spil, og det er også imponerende, hvor stor variation der er, når du bevæger dig igennem det. Men ja, desværre.